Jeg vil så gerne tale om vores økotoksologi-test på vores Københavnstur. Vi havde vi testede for produktet Dove Pure Care Oil, og det gjorde vi på en måde ved hjælp af Animad, som er en væksttest, og det er en statisk måde at teste på. Man laver en reaktionsrække med forskellige koncentrationer af det stof, man gerne vil teste i et vækstmiddel, som er lavet til, at andemaden kan gro i. Og så laver man også en kontrolprøve, hvor man bare bruger vækstmidlet uden at have noget af det stof, man vil teste i, som man bruger senere, når man vil kigge på resultaterne. Man tilføjer så Animad til hver af de her koncentrationer og tæller, hvor mange blade de her Animader har. Og så sætter man alle ens test under varmelampe, sådan at Animaden kan gro. Og så tæller man bladene igen efter 7 dage, og så får man resultater tilbage, eller så fik vi nogle resultater tilbage, som vi kunne arbejde med. Som man kan se her, så har jeg så lavet en kurve over væksten af bladene på Animaden på y-aksen har vi antal blade, og på x-aksen har vi koncentrationsmængden i gram per liter. Og som man kan se, så har vi fået sådan en fin kurve, hvor vi kan se, at vores kontroltest, hvor vi har 0 koncentration, har vokset rigtig godt, og som vi får som koncentrationen af vores shampoo stiger, så falder væksten af bladene, og ude ved omkring 1, det har jeg så glemt at få med, der er ude ved 1,5, der går det cirka i 0, og der vokser bladene slet ikke længere. Og det her viser en meget, meget stor hæmmende effekt på vores Animad, og det vil selvfølgelig også have biologisk set på søer ude i virkeligheden, hvis det kommer sådan nogle steder hen. Man kan så også med sine resultater lave en dosis-responskurve, hvor man ved hjælp af den her omregner responsen til procenter, altså hvor mange bladene ved hjælp af koncentration, og det kan man sætte ind i en graf, som kommer til at se sådan her ud. Og der kan man se responsen ud af y-aksen, det vil sige hvor mange procent bliver bladene hæmmet, kan man sige. Og så på x-aksen har vi igen koncentration i gram per liter. Og der kan man se, at ved 0 koncentration, der bliver bladene hæmmet 0%, som er fra vores kontrol. Og der hvor man gerne vil kigge hen, det er ved omtrent 50%. Og der kan vi se, at der skal ikke ret meget til, før at bladene hæmmes bare med 50%. Og ude ved cirka lige under halvanden, faktisk lidt over en halv, der kan vi se, at ved 0,8 cirka, der kan vi se allerede, at der er næsten 100% hæmning af bladene, som er ret voldsomt. Det vil sige, at der skal ikke være ret mange gram per liter, før at det vil have en stor effekt på naturen. Ja, det var så det, jeg havde.